Hej gruppe, hvad skal I lave i dag? Det ved vi ikke. Det er nemlig. Hvis vi sagde det, var vi nødt til at stå her. Hvad skal I lave i dag? Jeg kan se, at I har stillet skarpt på noget havtorn. Ja, vi tænker at lave noget indbagte æblestøtter. Ja. Måske noget grillspyd. Er der marcipan? Ja, det kunne godt ske. Vi har nougat. Nougat. Jeg har nougat. Det er Masterchef Into the Woods. Hvad skal I lave? Det er en hemmelighed. Ja. Kan I løfte lidt af sløret for hemmeligheden? Okay, det var hele sløret, var det ikke? Nej, det er kun en ret. Okay. Ja, det bliver spændende. Glæder vi os til. Så er det jo Stevns Masterchef Into the Woods. Præcis. Hvad forventer du, og hvad lægger du vægt på hos grupperne i dag? Jeg lægger utrolig meget vægt på æstetikken i deres retter. Hvordan har de arrangeret dem? Altså så er det klart, smagen er selvfølgelig også en vigtig del, men æstetikken betyder en del for mig. Ja. Det er jeg spændt på at se, hvad de kan. Også fordi det er så svært at gøre det rigtig lækkert og rigtig appetitvækkende ud i skoven, men når det så lykkes, så sidder det bare lige i skabet, ikke? Absolut. Det jeg lægger særlig fokus på, det er krydringen. Er maden krydret, smager den af noget? Har den måske en lille branket kant? Det vægter rigtig højt hos mig. Det bliver spændende at se, hvad grupperne de kommer op med. Det er vi meget klogere på om 2 timer. Så hvad sker der her? Jamen altså, vi skal have noget forret, hvor vi skal have noget suppe, og så skal vi have noget hovedret, hvor vi skal have noget god svinemørbrød med lidt banæssauce og hvidløgsfyld. Selvfølgelig med lidt sodavand til. Og så til dessert skal vi have brownies i appelsinskaller, så vi simpelthen udhuler appelsinen og propper brownie-dej ned i og laver det på båd. Baguette, stek med noget hvidløg og noget olivenolie ovenover, så det bliver dejligt sprødt til forret. Og til hovedret, der skal vi have risotto, bare ganske med risotto, kyllingerisotto. Og til aftensmad, der skal vi bananer pakket ind i stagnoler med chokolade indeni. Ja, jeg har lavet det. Ja, han er vores chef. Så er vi jo i gang med Masterchef Into the Woods. Yes. Katrine og Alberte. Hvad foregår der her? Vi skal lave noget snobrødsdej og noget andet dej, så vi kan få lavet nogle indbagte æbler og noget indbagt grillspyd. Skide godt. Det kan nok blive spændende. I ser stresset ud allerede nu. Tror I på, at I kan nå det hele? Hvor lang tid har vi? I har til 17:30. Så vi har en time. Vi når det hele. Masser af tid. Ej, nok ikke masser, men vi har tid nok. Så er vi ved at være godt i gang nu med Masterchef Into the Woods. Det må man sige. Vi har allerede snakket om vores forventninger. Stevns Masterchef Into the Woods. Yes. Så langt, så godt. Hvordan synes du starten har været for eleverne? Jamen, som man kan se heroppe i baggrunden, så er der jo virkelig aktivitet på rundt omkring. Alle er i gang med et eller andet. Det bliver spændende at se, hvad de kan komme frem til. Er der en ret, som eleverne har snakket om indtil videre, som du er særlig spændt på, hvordan det udvikler sig? Jeg er meget spændt på at se det her holds dessert. Sådan er noget, Og måske vi lige kan prøve at zoome lidt ind på den. Det er noget chokolade, er det rigtigt forstået? Brownie i appelsin. Det bliver rigtig interessant. Det glæder mig til. Jeg er også meget spændt på at se, hvordan de får bagt en kage over bål. Ja, det bliver nemlig ekstremt interessant, det må man sige. Og vi vender selvfølgelig tilbage næste gang, vi har nyt at berette. Nicolas og Alberte, så er der en lille halv time til, vi skal spise. Hvad har I gang i? Hvor langt er I nået? Og kører det? Vi er faktisk ved at være rimelig langt. Vi er snart færdige, faktisk. Det er ret godt. Ja. Hvad har I lavet? Jamen, vil du fortælle det, eller hvad? Altså lige nu er vi i gang med at switche nogle løg, så vi kan få noget dej på de her kyllingespyd. Så vi kan få det der dej dyppet i noget tomatsauce, og så noget pizzakrømmel ting på. Pizzadrys, hvad kan vi kalde det? Ja. Ovenpå. Og så har vi også lavet noget dej til nogle æbler. Så det bliver super darret i dag. Ja, det bliver skønt. Men det skal nok smage godt. Det lyder spændende. Det glæder mig til at smage. Ja. Jeppe og Storm. Ja. Så er vi nået så langt. Nu er der en god halv time til, vi skal spise. Hvordan står det til? Det står virkelig godt til. Det går det fange godt. Rasmus siger, der er rigtig god tid. Så det har vi. Men, Hvad er der hernede i den dampende gryde? Impro-ret. Der er impro. Der er impro. Hvad smider du i nu? Bouillon, fordi at vi har brugt mere vand end forventet. Okay. Prøv at holde en pause der, fordi så videre til flygten. Vibe, hvordan har det været at arbejde sammen med sådan 3 stærke drenge her i forhold til at lave en risotto og det hele? Ja, er du tilfreds med samarbejdet? Okay, det var godt. Jeg sidder for alt det hårde. Okay.
Jeg har hugget brænde. Ja, det er den her hjemme, altså. Og jeg har lavet båd. Nå venner, så er der en god halv time tilbage. Jeg fornemmer en lille smule stress. Hvordan går det her? Ja, det er bare fordi, vi kan bare ikke finde sovsen. Det er bare derfor, vi stresser, ellers så er der faktisk en marker styr på det. Okay, hvordan går appelsinprojektet? Det går bedre, end vi forventer. Nå. Okay. Og hvordan vil I løse det med sovsen? Lad os nu sige, I ikke finder den. Hvad så? Så må vi stille og lade det tørre. Så improviserer vi en egen tør. Okay. Det lyder Den spændende. er også lige så lige før. Jeg har fundet sovsen. Mads, så langt så godt. Vi har gang i appelsinerne. Holger Danske sidder derovre ved bålet og venter. 3 bål, 3 grupper. Har dagen levet op til dine forventninger indtil videre? Ja, det må jeg sige. Ja. Jeg vil sige, at de der hvidløgsflygt, det er måske lige tidligt nok. Ja. Men det bliver spændende at se, om der har en eller anden idé med det. Ja. De når i hvert fald at blive færdige. Det tror jeg. Ja. Så er det første ret. Nu åbner vi sanserne. Nu gør vi klar. Hvad skal vi have, Rasmus? Vi skal have chokolade, kylling og mozzarella. Mozzarellaen er lagt i striber for at få den til at virke bredere. Og der er chokolade med for at give den en dybere smag. Ja, må jeg høre dig, er det her ting som en forret, en hovedret, en dessert eller en fusion? Det er en forret. Okay, jamen det glæder vi os til at smage. Og det Mads, du er jo klar til du må gerne tage første bid nu her. Det bliver eddermame spændende det her. Jamen, du kan bare. Den skal simpelthen ja, tag det hele. Det er en kører. Ved du hvad? Vi kører lige natural her, tror jeg. Nu prøver vi. Og Mads, hvad synes du, nu lagde du jo væk på æstetikken. Og hvis man kunne knytte på ord til æstetik og smag? Jeg skal lige gennem det ost der, som jeg ikke er så vild med. Jeg synes faktisk, det smager meget godt. Æstetikken. Jeg kan godt se, at jeg har gjort jer umage. Men om det er helt... jeg synes, det er okay. Det er interessant med chokoladen og ost. Nå, vi er klar til anden forret her. Jamen her, der skal vi have noget hjemmelavet suppe. Ja. Vi har simpelthen taget og svitset nogle løg og nogle grøntsager og kartofler. Og så har vi tilsat lidt bouillon og nogle krydderier. Og vi har lagt meget vægt på smagen, fordi den er ikke så køn igen. Men det smager rigtig godt. Det glæder mig på. Okay. Og så er der selvfølgelig også hvidløgsbrød til. Ja, tak. Lige her. Det er bare... Og kondiment selvfølgelig. Hvad siger du, Kasper? Ja, den er absolut ikke dum. Altså, den har jo en stærk suppesmag, en stærk bouillonsmag, og grøntsagerne har stadig bid. En kraftig smag, og den giver varmen. Nu prøver jeg lige at dyppe lidt brød i her. Ja. Brødet har fået for meget. Den skorpe, jeg omtalte tidligere, som jeg ville lægge væk på, den kan man måske se her. Det er et meget, meget gennemført og fin forret der. Spyd med kylling og pølser i svøb og noget rød peber, noget peberrot. Og så har vi proppet noget dej ud af, og så kan I dyppe dem i noget tomatsovs. Noget af Niklas. Det smager fucking godt. Det glæder vi os til. Nå, bare det er jeg spændt på din reaktion her. Er der noget ost i? Nej. Det er bare lige at dyppe det der brød der rundt om, ja. Sådan der. Og så kører man på her. Og igen, husk altså æstetisk og smag. Æstetikken, den er meget rustik, må man sige. Ja. Jeg skal lige prøve lidt. Det er godt, det er dårligt. Meget pølsesmag her. Kylling er noget i den anden. Kylling er nogen af den midten, lige der. Altså, jeg tror. Dit ansigt siger ja. Altså. Det smager godt. Det smager godt. Ja. Jeg kan godt lide den her sovs til os. Det er rigtigt. Det er ret. Nå. Hovedret. En risotto, en ganske simpel risotto. Vi profiterede lidt for at give bedre creme og være en ny ting med. Ja. En ekstremt flot servering, må man sige. Hvad med smagen? Smagen, den har en perfekt saltning, altså det vil jeg sige. Meget, meget fin saltning. Risene skulle lige have haft et splitsekund mere. Det er for at give den lidt mere bød. Ja. Fordi der er ikke så meget i retten, der har bød. Nej, okay, ja. Men en meget, meget, altså de rammer risotto-smagen lige i røven. Okay. Og kyllingen, meget velstykt. Ja, en meget, meget vellykket risotto, det vil jeg sige. Så er vi klar til hovedretten herovre i den her gruppe her. Hvad får vi her?
Jamen her, der får vi kartofler med bearnaisesauce og noget kød. Svinemørbrad. Ja, noget svinemørbrad. Så godt ud. Det er lige det. Vi har bare taget den der til. Og den er hjemmelavet bearnaise? Ja, selvfølgelig. Den er hjemmelavet i Knor. Det er perfekt. Ja. Altså, det er meget æstetisk flot anrettet, vil jeg sige. Det er rigtig godt. Kartoflerne har fået lige lidt for meget. Okay. For meget? Lige en tand for meget. Ja. Nu spørger jeg lige det her kød. Hvad gør det? Godt krydret. Det er jeg selvfølgelig også tænkt på. Igen vil jeg sige... Jeg skal lige smage den her. Den er... Som man nok kan se. Lidt tør. Har fået lige lidt for meget. Ja. Men god smag. Jamen, til dessert, der har vi lavet små æblestykker, som er svøbt ind i bacon, og så noget pandekage, som I kan vælge at dyppe ned i jeres fantastiske sovs, eller lade være. Okay, Ja. Jeg prøver. Okay. Er det en dessert, det her? Ja. En dessert med bacon, det er jo altid godt. Så starter vi godt, ikke? Jo. Og der er Igen meget rustik. Det er det rustikke køkken, vi kører herovre. Og indbagte. og der er varm kakao til. Og gifter. Kasper, skal du ikke lige smage en gang? Jo, jeg smager det en gang. Det ser den. Ja, vi skal have chokolademus med noget frisk presset. Med noget frisk presset appelsinjuice. Ja. Og skal den spises med skeen her? Den skal spises med stierske. Ja, okay. Ja. Jeg lægger din ske her, Mads. Det er rigtig fint. Det, der møder mine øjne her, det er jo virkelig en smuk dessert, det her. Det må man sige. Jeg synes jo ikke nødvendigvis, det er dårligt, at kagen er lidt mushy i det. Jeg prøver nu her. Der har i hvert fald været noget kreativitet indover, da vi... Jamen, det smager ganske enkelt fremragende, må jeg sige. Det er virkelig lækkert. Ej, jeg glæder mig. Så kagen skulle selvfølgelig lige have haft et minut mere. Men altså som creme, den smager jo af, hvad skal man sige, af cookie dough med appelsinjuice. Mads, nu har du fået den appelsinbagte brownie. Nu får du også et glas appelsinjuice. Hvad sker der inde i din mund lige nu? Det er en eksplosion af sommer. Det er jo fantastisk at få det her ude i en skov i november måned. Det er suverænt, det her.